Det her det er Samsø, og det er en ø, som er udnævnt til at være Danmarks vedvarende energiø. Noget af det, som gør Samsø-projektet unikt, kan man sige, det er sådan set ikke selve den enkelte vindmølle eller selve det enkelte fjernvarmeværk, fordi det har man mange andre steder i Danmark. Men det, man så ser på Samsø, som er den gode historie, det er den her måde, at man har mange forskellige grupper af samfundet med i projektet. Et eksempel er for eksempel landmændene, som førhen havde noget halm, som de brændte af på marken. I dag der sælger de den halm til fjernvarmeværket. Det her er Samsø Energiakademi, og det er sådan ligesom kronen på værket, kan man sige. Nu har vi lavet vindmøller, vi har lavet fjernvarmeværker, og vi har ligesom nået målet om 100% på 10 år. Så tænkte vi, at nu kommer der så mange folk fra hele verden, der gerne vil se det her projekt, at måske er det næste energiprojekt, vi skal lave, det er måske ikke at bygge flere vindmøller eller 200% på 20 år. Måske er det næste energiprojekt faktisk, at Samsø kan blive en rollemodel for andre steder.